Hej, vi har om regler og fremgangsmåder, og vi har valgt at sætte fokus på additionsmetoden og multiplikationsmetoden. Vi starter med additionsmetoden. Formlen er således: a plus b er lig med muligheder. A er en af mulighederne, det er antal sandsynlighed for at få a, muligheden for at få en bestemt ting. B er fuldstændig det samme. I vores tilfælde er A gulerod og B broccoli. Når man lægger dem sammen, vil det give antal muligheder, der er. Vi laver et f.eks. med grøntsager og frugter. Der er i alt 5 forskellige frugter og grøntsager. Der er en gulerod og en broccoli, så derfor er der 1/5 mulighed for at trække en gulerod og 1/5 for at trække en broccoli. Okay, nu skal vi regne formlen ud. Så vi skal bruge brøkreglerne, hvor man lægger brøkerne sammen. Når der er fællesnævner, lægger man tællerne sammen. 1/5 plus 1/5 er lig med 2/5. Det er sandsynligheden for at trække begge to. Det her kan vi bruge det til. Vi kan bruge det til at finde, hvor stor sandsynligheden er for at trække dem frem for de andre. Lige meget hvilken rækkefølge det er. Og nu vil vi forklare multiplikationsmetoden. Formlen er således: a gange b er lig med muligheder. A og b i denne opgave er det samme, som det er oppe i additionsmetoden. Igen er a i vores eksempel en gulerod, og b er en broccoli. Her skal vi finde ud af, hvor stor sandsynligheden er for at trække gulerod A og broccoli B. Der er 1/5 chance for at trække gulerod, og 1/5 chance for at trække broccoli. Lad os regne formlen ud. Nu skal vi så gange dem sammen og bruge brøkreglen, hvor man ganger. Nu skal tæller og tæller gange sammen, og nævner gange sammen. Regnestykket regnes ud på den her måde. 1/5 gange 1/5. 1 gange 1 er lig med 1. 5 gange 5 er lig med 25. Og resultatet er så 1/25, fordi at der er kun én mulighed for, at man både kan få gulerod og så efter få broccoli. Okay, hvad kan man så bruge det til? Man kan bruge det til at finde sandsynligheden for at trække 2 eller flere ting efter hinanden.